Afspændingspædagog Caroline Vestergaard bruger maskinen i sin praksis og forhandler den også til privat brug. Energimaskinen er kompakt, solidt bygget og meget let at betjene. Den har flere forskellige anvendelsesmuligheder, men den vigtigste er svingningsgeneratoren. Du ligger på en briks eller på gulvet. De fleste bruger bare gulvet derhjemme, og så har vi benene opad, hvor vi ligger med anklerne her. Og den bevæger sig fra side til side, mens du ligger her og bliver bevæget, så skal du bare være tung i kroppen, gøre dig afslappet og følge bevægelserne. På fjernbetjeningen indstilles tid og svingningseffekt. Start for eksempel med 15 minutter og den laveste effekt. Svingningerne gør, at din rygsøjle bliver smidiggjort, musklerne får øget blodtilførsel, så de bliver iltet bedre, du slapper af i musklerne, og dermed løsner spændingerne. Affaldsstofferne fra hele rygsøjlen løsner sig også, og nervesystemet afstresses. Når maskinen stopper, vil du mærke en gennemstrømning af energi, der mærkes som en muren i kroppen, som følger af den øgede blodgennemstrømning. Det er vigtigt at blive liggende i ro lige så lang tid, som behandlingen med maskinen har varet. Vi vil nu se på energimaskinens øvrige muligheder. Anbring en høne, som støtter skuldrene og hovedet på den blå slicer for at få en effektiv massage af nakkeregionen. Vendes maskinen, kan skuldrene masseres af massagepladen, samtidig med at de infrarøde lys- og varmepunkter giver en dybdegående virkning i skulderregionen. Fødder og hænder kan også masseres og varmebehandles på maskinens vibrerende massageplade.